Buona anno, andiamo giù, e giù, c'è figa. Den består af, første linje består af to højre slag, og så under armene, så er der to venstre slag, og tager dem højre, og slår, og tager venstre. Og så går I nøjagtigt det samme, I starter bare i venstre side, venstre, venstre, under armene, højre, højre, og tag stik med venstre, stå med venstre, og tag stik med højre. Så vi har altså en, en, og, to, og, tre, og, fire, og, en, og, to, og, tre, og, fire, og, en, og, to, anden linje, det er noget af det samme, der er lige nøjagtigt den samme start. Den har sig en 1, og 2, og 3, og 4, og 1, 1, 2, 3, 4, 5. Så der kommer lige den sidste takt, der siger den altså lige, man står med venstre, og så kaster en halv, og så siger man 1, 2, 3, 4, 5, og så slips, slips. Så vi har sig en sidste linje igen, højre, højre, under armene, venstre, venstre, tag. Højre, tag 1, og 1, 2, 3, 4, 5, 1, og 2,